Hej, jeg hedder Hans Wagger og ser med i styregruppen for den nye bydelsplan i Tørring. En plan, som nu kommer i høring frem til den 15. april. I den her video vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad det er for et område, den nye bydel skal ligge i. Området i det nordvestlige Tørring er ca. 110 hektar stort. Det svarer til ca. 220 fodboldbaner og til en fjerdedel af Tørrings nuværende størrelse. Området afgrænses af Viborg Hovedvej, Brastrupvej, Viborgvej, Gudenåen og kanten af byen mod syd. På den anden side af hovedvejen ligger Coast Zone Action Park, der på sigt også omdannes til et boligområde. I området løber Gudenåen med tilhørende engarealer, som i dag er et stort og flot bynært naturområde, men som er temmelig utilgængeligt. Midt gennem området løber Mælhedevej og Egeholmvej, og omkring den spredte bebyggelse langs dem er der en bakkeø, der afgrænses af Gudenåen mod syd og Mælhedebæk mod nord. Der er større naturområder og mindre beplantninger med et rigt dyreliv. Derudover består området af dyrkede marker. Natur, vand og landskab vil derfor spille en stor rolle for områdets identitet. Mod nordøst skråner landskabet op mod den nuværende kant af byen. De kommende boligområder kommer til at ligge centralt i byen, med kort afstand til skoler, institutioner og fritidsområder samt bymidten. Der er fra området adgang til Viborg Hovedvej via Viborgvej og Brastrupvej. Gennem området løber en regional cykel- og vandrerute fra Gudenåen og Skjernåens kilder ud gennem Uldumkær og videre mod Randers Fjord. Der er stort potentiale i området for at udnytte og bearbejde de steder, hvor vandet løber, således at de får en høj naturmæssig og rekreativ værdi. Vi glæder os rigtig meget til sammen med jer at arbejde videre med den her nye spændende bydelsplan.